Et lille brystløft, det er en teknik, som i virkeligheden primært har til formål at gøre brystvorterområdet mindre. Men det er også en teknik, som løfter brystet en lille smule. Det er ikke egnet til større brystløft, og det er ikke egnet til, hvis man har sådan et regulært overhæng, man skal have løftet op på plads. Så det er en teknik, der relativt sjældent kan bruges, hvis man har bryster, der hænger rigtigt. Det er en teknik, som ofte bruges samtidig med, at man lægger et implantat ind. Fordi hvis man alene bruger det lille brystløft, så har man en tendens til at lave et bryst, der er relativt fladt og ikke har så pæn en facon.